take your grandpa style. I'ma take your grandpa style. No, for real. Ask your grandpa, can I have his hand-me-down? Velour jumpsuit and some house slippers. Dookie brown leather jacket that I found. Dig it. Ça s'est bien passé aujourd'hui? Oui, c'est bien passé. J'étais censé t'aimer, mais j'ai vu l'inverse. J'ai cligné tes yeux, tu n'étais plus la même. Est-ce que je t'aime? D'accord, qu'est-ce que tu as fait? J'ai fait un stil. Hvad fanden er du på? Kom her og se noget fedt. Let's Hot and you're cold, you're yes then you're no, you're in then you're out, you're up then you're down, you're wrong when it's right, it's black and Gider du lade være med at træde på de sko? I want fabulous, that is my simple request. All things fabulous, bigger and better and best. I need something inspired. Stop dog lige af, det er på. Okay, stop lige. Nu går du hen til ham, og så siger I undskyld til hinanden, for det gider jeg simpelthen ikke. Kom så. My mama don't like you, she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, yeah. Det var du fandme undskyld. Altså, det er ligesom om Nyborg har insemianer. Altså, hans hormoner, de heroppe, de skal herned. I'm fucking hoes, you know I'm kinda raw. Strapped with the foe, fuck the popo. Meet me in the street and get hit with the heat. Kan du sgu nå? Fuck er det problem? Jeg er simpelthen så træt af alle drengene. De larmer hele tiden, altså, og især Ulrik med hans rap. Altså, jeg kan ikke mere, jeg får migræne. Er der ikke en, der har en polydil? Tak. fuck this shit. Fuck this shit. Fuck this shit. Ja, min hund den spiste mit vækkeur desværre. Hvad er det der tal for noget? Nå, det er bare, hvor meget den gik igen og sådan noget. Jeg er i gang med at sætte min odds på Liverpool. I år var jeg virkelig smidt en 50'er. Eller... Så forvirrende det der. Ja, jeg ved sgu ikke. All I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind, I can never get enough. And every time I step up in the building, everybody hates. Den er svær også på den her, jeg ved ikke. Chelsea kunne virkelig godt vinde den her kamp, jeg ved bare ikke. Louise Røn. Ja. Ludvig Vestenholz. Ludvig. Jeg tror, han står derude. Udenfor. Ludvig. Ludvig, hvad laver du derude? Altså, jeg finder mig bare til bedre tilpas herude, ikke? Udenfor? Ja. Men hvorfor? Jeg går lige natur, ikke? Jeg kigger på fugle. Hvorfor ikke? Måske om lidt er de væk. Jeg kigger på fugle. Mest torsdag, mest fredag, mest lørdag. Og jeg siger hvorfor ikke? Det var godt, Ludvig. Så kan vi fortsætte. Niklas, William, Alexander, Hans, Christian, Geo, Flemming. Ja, Niklas, er du her? Ja. What's my name? Oh na na. What's my name? Oh na na. What's my name? What's my name? What's my name? Everybody. Ja, vi har en færdighedsprøve i dag. Og det er jo den sidste lille afgangsprøve. Og I har selvfølgelig en time til. Og I må ikke tale sammen. Og I må ikke få nogen hjælpemidler. Work. You see me happy work. You see me do me dirt. There's something about that work. Er du færdig? Ja. Lidt langsommere end du plejer. Ja. Har du noget e-mail? Nej, e-mail overhovedet. Hvad så Jens, hvordan gik færdighedsprøven? Gik okay, jeg fik lige godt 10. Nå, ja okay. Jeg fik 3 fejl, så det er ret dårligt. Hvad er det for karakter? Jeg fik 12. Det er så svært at være så god. Det er så svært at være så god. 12? Nå, tak for at dele. Det er sådan set ret ligeglad med at høre. I'm only human, and I bleed when I fall down. I'm only human. Altså jeg forstår ikke, hvorfor Josefine hele tiden skal snakke om min karakter. Vi ved godt, hun er klog, men altså hun behøver ikke gå og blære sig med det. How come you
no more. How come you don't strip no more? Lena, hvad laver du? Det må ikke blive koldt, så virker det ikke. Okay. Altså, jeg forstår ikke, hvad det er, Helena gerne vil opnå ved at vise ballonen frem hele tiden. Man kan snart ikke kigge på andet. Hvad laver du? Jeg tjekker bare min YouTube. Vi sitter her i venten og spiller lite Dota og pusher på og smeker med motståndet vi leker. Vi sitter her i venten og spiller lite Dota. Det går! Et højt klap. Jamen, der er pæst. Hvad skal du på fredag? Ikke noget. Kan du så ikke komme hjem til mig og sove? Om skifter hun lokation, hver gang hun skal sove. Tidligere på morgen, lister ud af havelån. Hun var altid vågen, klar på et party for at glemme, hvordan hun har det. Altså, hvad skal du lære det? Jeg skal ikke noget. Kan du så ikke sove hos mig? Okay, nej, Altså, hvad skal du selv gøre? ikke noget. Skal du så ikke med hjem til mig og sove? Jeg er simpelthen så træt af Sofia. Hun er over alle drengene hele tiden. Og jeg har det bare sådan lidt, der skal også være noget til os andre. Seriøst. Hvem har taget mine høretelefoner? Jeg havde 7 i morges, og der er kun 6 her. Og jeg skal være ved min hest om 10 minutter, og jeg har ikke tid til det her. Jeg skal bruge dem nu. Min vildhest er bedst til at ride mod vest. Min pony er honey og hurtig. Min vildhest er bedst. Jeg elsker min heste. Altså, jeg er så sygt træt af Emilie og hendes heste hele tiden. Hun snakker konstant om dem. Det er helt vildt. Altså folk forstår bare ikke, altså hvor vigtigt det er for mig.